Hej Bjørn og Henrik. Lige en lille sidste hilsen inden I rejser. I hvert fald Bjørn tager afsted meget snart. Det er lige oppe om ørerne. Og Henrik har vi dog i på måneder nu, men det er også lånt tid. Så en lille hilsen. Jeg ønsker jer alt det bedste på Gran Canaria. Jeg håber, at det hele kommer til at køre, som det skal. Det bliver hårdt arbejde, men det bliver også mange sjove timer, jeg er 100% sikker på. Og igen, takker for, at jeg må komme med til jeres farvelfest. Det var super rart at møde en masse cool mennesker, søde, rare mennesker, som jeg ikke har mødt før, og også enkelte, som jeg har mødt før. Ja, men som sagt, pas på jer selv dernede, og sørg for at holde os opdateret, så vi ved, hvad der foregår i jeres liv. Vi er lidt nysgerrige. Det er mærkeligt, at I lige pludselig bare rejser fra os. Vi kommer til at savne enormt meget, men vi vælger også det bedste, og jeg er sikker på, at det her det er det bedste, der skal til jer lige nu. Så alt held og lykke, og vi håber at se jer en gang i fremtiden. Om det bliver Danmark eller Gran Canaria, det ved jeg ikke. Jeg håber lidt på Gran Canaria, det kunne være rart at undslippe den danske vinter og komme ned lidt i sommeren. Men udover det, så min hilsen her. Pas på jer selv, og der er selvfølgelig også nogle andre, som lige vil sende en lille hilsen til jer. Så fik jer. Pas på jer selv. Hej. Hej. Det kommer til at køre rigtig godt for dig, når du endelig kommer ud til Gran Canaria. Det tror jeg på. Og vi her, alle her på hotellet, glæder os til. Nej, ved du hvad, Bjørn? Det her det bliver rigtig fedt. Det tror jeg, og det er fordi, du kender mig ikke særlig meget. Så jeg vil lige sige sådan, som en helt stranger, der bare kommer ind til dig og siger et par ord til dig. Så vil jeg sige til dig, når man kommer sådan derned på den cirka den side af kloden, hvor du så kommer ind, så det er sådan lidt ude for den afrikanske kyst, og det umiddelbart jeg har på fornemmelsen af, så tror jeg, at du begynder at ligesom føle, at det kommer til at flyde lidt mere stille og roligt heroppe i det meget kolde nord. Og det vil måske gøre, at du måske til sidste tid tænker, jeg kan godt tegne til noget kulde, men så skal du også huske på, at landerne vil meget gerne sende noget af det kulde ned til dig. Og alle muresne, de vil nok gerne sige hvad til dig. Jeg tror højst synligt på en eller anden Michael Jackson reference. Så jeg tror bare, jeg vil sige, Gran Canaria, it's super effective. Hey, hvad kan jeg sige? Tillykke i din fødselsdag. God fornøjelse i Spain. And that's it. Hey Bjørn, tak for en dejlig aften, og håber du får en god tur. Bjørn, I hate you. But, ved du hvad? Ha' en awesome rejse, og mød noget nyt, og gå på mod med alt det nye, der venter dig. Og jeg er sikker på, at det bliver totalt plads for dig. Men fucking kommer til at savne dig. Og det skal nok gå godt. Hej Bjørn. Jeg ønsker dig alt held og lykke på rejsen. Og vær den Cruella, det vil du altid have været. I love you for it. Stampe. Hej Bjørn og hej Henrik. Tillykke med jeres nye restaurant nede på Gran Canaria. Det bliver super fedt for jer. Jeg håber, I får det mest fantastiske oplevelse ever. Og tak for det her hygge. Kom sammen. Vi er rigtig glade for, at vi måtte være en del af det. Kan I have det rigtig godt, og vi kommer til at savne jer. Hej hej! Hej Bjørn, hjertelig tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Ja. Vi ønsker dig held og lykke med alt fremover, Bjørn, men vi kommer til at savne dig så sindssygt meget. Jeg håber, du kommer til at have det sindssygt godt dernede. Det er utroligt, du bare vælger at forlade os på den måde. Hvad er det for noget? Hvad sker der for dig? Hvad sker der for dig, mand? Hvad sker der for dig, mand? Jeg kommer ned. Jeg går ned. Er det godt, Bjørn? Jeg kommer ned og henter dig hjem, hvis du ikke har det godt dernede. Jeg elsker dig, Bjørn. Ha' det godt. Hej Bjørn. Jeg håber, det kommer til at gå jer fantastisk godt ned på Gran Canaria. Jeg ønsker jer alt det bedste, jeg kommer til at savne jer helt sindssygt. Og ja, alt det bedste. Og jeg er en lille smule fuld af det, din skyld, Bjørn. Okay, Bjørn, I didn't really prepare any speech, but I hope we're gonna visit sometime. And I'm gonna miss you, and it was like great almost 2 years that I've been Disney Store and knowing you. And you're actually the first person I've met in Disney Store, and you took my CV, so it's kind of thanks to you that I'm there. So I would like to thank you for that, and I'm really glad I got to know you. So thanks. Nå Bjørn, ved du hvad? Tiden den tigger, ikke også? Og vi kan ikke blive ved med at stå her, mig lige her nu og her. Ved du hvad? Jeg synes simpelthen bare, at vi skal have en kanon aften, inden I sådan forlader os for altid. Nej, det
håber vi selvfølgelig ikke. Selvfølgelig håber vi, at I får en kanon sted dernede. Vi engang kan få lov til at komme forbi og hygge, spise lidt. Og ja, men vi håber, at jeg snart kommer tilbage igen, fordi siden sidst jeg har set dig, det er 5 år siden, det håber jeg ikke gentager sig. Så, men indtil videre, god aften, og alt held og lykke med hvad I nu har og skal lave det. Hej Bjørn, det er Christian. Du bliver savnet herhjemme. Nu tager du afsted her på torsdag, og jeg ved, at det er et stort eventyr foran dig. Og der er sikkert også en masse tanker, der er gået igennem og så videre. Og jeg er glad for at være her til at sige ordentligt farvel til dig, og det er ikke et farvel, det er mere et nu ses vi snart igen. Jeg regner med også at komme ned og besøge på Gran Canaria, og så har vi det sammen og verden bliver jo rundt af digitale medier mindre og mindre. Så reelt set kan vi nærmest snakke hele tiden op på Skype eller hvad det nu er. Og jeg ønsker dig bare et rigtig stort eventyr. Og det er rigtig godt med sådan nye oplevelser i livet og at tage et nyt skridt. For det er jo både et stort skridt for dig og også et stort skridt for Henrik. Og ja, fedt eventyr og frem for alt en stor mulighed for at prøve livet på nogle andre præmisser og i udlandet. Og jeg beundrer din evne til spontanitet og til at se muligheder frem for begrænsninger og at tage pludselig springe i livet mod nye horisonter. Og jeg ønsker rigtig meget hen på Gran Canaria. Hej Bjørn, pas på dig selv nede på Gran Canaria. Vi kommer og besøger dig på et tidspunkt, og vi kommer til at savne dig herhjemme. Men jeg håber, at det bliver en stor succes med jeres nye restaurant dernede, og vi glæder os til at smage maden. Held og lykke, og pas på den lille. Hej Bjørn og Henrik. Nå, jeg håber, I snart kommer hjem igen. Og så håber I får en fantastisk tur, og at I tjener rigtig mange penge. Hej! Me llamo Martin. Estoy en Suecia and I will visito yours in Playa Inglesa luego. Hej Bjørn. Jeg vil bare lige sige rigtig god tur. Vi kommer til at savne alle sammen. Vi har arbejdet sammen med dig rigtig lang tid. Og jeg er sikker på, at I kommer til at få en rigtig fed restaurant. Og jeg håber, det bliver super fedt. Det er vildt sejt. God tur. Hej Bjørn, det er Kenneth her. Jeg vil sige tak, fordi at jeg måtte komme til din fest i dag, og jeg vil gerne bruge min lille hilsen på at sige tusind tak, fordi du har lært mig at sprede al den Disney-magi, jeg overhovedet kunne komme til. Du har lært mig utrolig meget, rigtig meget, og Disney, du er jo indbegrebet af Disney, det er der ingen tvivl om. Og jeg er rigtig glad for, at du har overbringet al din viden og din magi til mig, så jeg så kan viderebringe den til andre. Du må sige til, hvis vi skal komme ned og besøge dig nede i solen og varmen, og komme ned og spise noget god dansk mad, og jeg håber, vi ses meget igen snart. Hej Bjørn. Du er rigtig sød, og nu har jeg arbejdet sammen med dig i 3,5 år eller sådan noget, og jeg vil faktisk virkelig komme til at savne dig, når du nu engang stopper og flytter og det hele. Og vi vil komme til at mangle dig lidt inde i butikken, så jeg ønsker dig virkelig, virkelig, virkelig alt det bedste, og håber, I får det rigtig godt. Okay, pas på dig selv. Godt. Hej! Hej skatter. Du får en rigtig god tur til Gran Canaria, og du får en fantastisk restaurant. Love you. Hej Bjørn og Henrik. Tak for en rigtig god aften, og jeg håber, I får en rigtig fed restaurant dernede, og jeg skal nok komme ned og besøge jer, for jeg skal smage jeres gode mad. Hej hjemme. Ciao, ciao. Rigtig god rejse. Tak fordi jeg måtte komme. Jeg ønsker jer begge to det allerbedste i hele verden. Tusind tak for en fed aften. Jeg håber dig og Henrik, I får en fantastisk eventyr af en rejse til Gran Canaria. Jeg kommer og besøger jer, måske ikke næste år, men næste år igen. Tusind tak. Jeg elsker jer. Pas på jer. Hej. Hej Bjørn, det er mig, Jonas, din chef fra Disney. Det har været rigtig sjovt at arbejde sammen med dig. Jeg håber, du får det rigtig godt på Gran Canaria. Og jeg kommer til at savne rigtig meget. Jeg håber, jeg kan komme ned og besøge dig. Og så kan vi synge Samson løb, og vi kan gate den lidt sammen, selvom jeg ikke rigtig er det. Men alfa og omega er, jeg håber, I får det rigtig godt dernede, og jeg elsker dig.
Hi guys, this is just to say the very best wishes for your new venture. Hope it all goes well and the very best of luck. See you soon. Take care.